Det er Rasmus Dagbjergs roman Troll, som kom sidste år i 22. Det er måske er det en fantasybog. Måske er det en, en form for moderne fabel. Den handler om en, et samfund, som ligner en, et slags en middelalder samfund af en art, der bor en trold ude i skoven og en rev, som, som lever. Ikke i modsætning til menneskene, men, men ligesom øh, på kant med dem måske, øh, der er en konge, som øh, forsøger at ekspandere sin magt. Øh, det er en bog med en virkelig fantastisk billedsprog. Det er ligesom om at den den tager ligesom eventyret meget konkret eller tager mange eventyr øh, meget konkret og ligesom går langt langt ned i sådan. Men hvordan er det med de her kroppe? Hvordan er det med er det at være trold? Trolden får på et tidspunkt en kjole, som, så vidt jeg husker, kommer op af jorden, som er en kjole, som hun ifører sig, og som på en eller anden måde sætter hende i gang med ligesom at være menneskenes øh, fjende, eller en, som tager noget fra menneskene. Øh, den minder mig lidt om øh, øh, den Bergman-film, som hedder Det syvende sejl, fordi det er en film fra 50'erne, som foregår i middelalderen under pesten, den sorte død, og som jo meget tydeligt ikke er optaget i middelalderen. Altså, det er sådan en slags teaterfilm, hvor man kan godt se, at hvad skal man sige, det her er nogle 50 er skuespillere, der er klædt ud. Og sådan har jeg det også lidt med den her bog. Altså, jeg synes, at den, selvom at der ikke er nogen iPhones med, eller så, ved, så synes jeg, at den er, ja. den er meget ærlig omkring, at den er skrevet nu. Øh, og dens blik kommer fra nu, selvom at den, den peger tilbage i, i nogle tider, der mm. ligger meget langt tilbage. Mm. Så den vil jeg bare anbefale.